vil ind til siden! Jamen, det er slet ikke vores pære! Og nu kan I så vinke til politiet. Undskyld, vi suser lige forbi! I slipper ikke godt for det her! Jamen, vi har ikke gjort noget! Hvad var det for noget? Og så hugger du speederen i bunden! I kører alt for stærkt! Det jobbinder sætter flaskeposter! Det er jeres sidste chance! Oh, nej, vi kører galt! Den kringler jeg! Det var så let for tæt. Stans den pære! Nej, nu skyder de. Hør her, vise borgmester Kvist. Ej, fungerende borgmester. Fungerer den særlig godt derinde? At skyde på en pære bare fordi den er faldet i vandet. Sådan opfører man sig ikke. Det skal du ikke bestemme. På lørdag står det nye rådhus færdigt, så bliver jeg officielt Solbys nye borgmester. Og slip mig så! Bare vent til på lørdag!